a terrible high five. What? Oh. Yeah. Rock and roll. Bare gå i gang. No, God! Nå. Hvad siger du? Skal jeg kigge ind i kameraet? No, God, please, no! Nå, jeg skal tage... No! Ja, okay. Ja. Jamen, ja. Så jeg skal bare kigge ind i kameraet. No! Okay. Er vi klar? Yes. No! Amen. Så gør jeg lige klar. Er vi klar nu? Okay. Super. Yes. Jamen, jamen, What's up, guys? What's up, hvad er det, jeg girls? ser? Welcome to Hvad? What? my video. Ja, velkommen til den her video. Hvad 2 sek. fanden er det? What? What? Det ved jeg så godt nok ikke lige, hvad... Jeg skal kigge der. Sådan agtigt. Eller hvad? Yeah, whatever. Ja, okay. Okay. Det var godt nok mærkeligt, men velkommen til denne her endnu mere akavet video, end det I lige har set. Og det bliver helt sikkert endnu mere mærkeligt, men i dag så skal vi altså prøve at redigere en video, hvor jeg plapper om en fantastisk fugl, nemlig den røde glinte. Som er en europæisk mellemstor rovfugl, som er kendt for sit kløftede hale og sit røde farve. Forklare det på en anden måde. Og Okay, den her indtaling her, altså, ja, det er til røde glinte videoen, hvor jeg redigerer den røde glinte. Vi er klar. Okay, super forvirrende. Jeg opsummerer lige, hvad den her video overhovedet drejer sig om. Det er sådan, jeg har optaget en video, som er til en short TikTok video, hvor jeg skal tale om den røde glinte, hvilket er en af mine yndlingsfugle, og jeg er en kæmpe naturnørd, og jeg ved ret meget om det. Så i stedet for at jeg bare redigerer den her video på en telefon, og så i stedet for at jeg bare redigerer den her video, så tager jeg jer med over processen. Og så for at gøre det lidt sværere, så i stedet for at gøre det på en computer, så vil jeg bevise, at man faktisk også kan gøre det på en telefon. Så det er sådan set bare det, den her video går ud på. Den her video går ud på, at jeg redigerer en rød glinte shorts TikTok video af hjælpen med kun en telefon. Det er sådan set hele pointen. Så let's go. Lad os bare komme i gang. Jeg kunne selvfølgelig gøre det på kun af hjælp med mobilapps. Jeg kunne selvfølgelig gøre det med den computer, der står lige der. Wow. Men No! Godt så er vi klar her. Lad os lige gå op ind her. Lad os lige finde... Godt så er vi klar her. Og der, vi hopper ind på Insert, som jeg vil snakke med. Sådan her, og det gør vi fordi at kvaliteten er de faktisk rigtig dygtige til at bevare. Og det er jo fantastisk. Nu går det ikke. Nå. Jeg kan godt lide at få overblik ind her, så vi prøver lige ind her, vi har ind her, så ser vi lige her. I dag
Lad os lige sådan på sådan der, og så gør jeg sådan der, og så gør jeg sådan der, og så forstyrrer den nemlig ikke her. Nope, og udover det, så sekunder. I dag vil jeg præsentere... Sådan der, let's go. Let's go! Ja. Har vi hovedet sådan der, yes. Så har vi simpelthen, hvorfor se her? Den røde drage. Og hvorfor hedder den røde? Og hvorfor kalder den for den røde drage? Jamen det er fordi, at de Ja, det er lige præcis her, jeg får den fuldstændig. Det er fint nok sådan her, eller landskab, vi har her. Det bliver vel. I 4 timer. Ja. Men det er jo fint nok, det er fuldstændig rigtigt. Man kalder den røde glinte for den red kite, en rød drage, fordi den svæver på den måde, den svæver på, og ser simpelthen så elegant og flot ud. Men jeg fandt så endelig. Jeg oversatte direkte rød drage til rød glinte. Og det kan man se, hvis man skriver... Og hvorfor hedder den røde? Hvis man bare går ind på Google oversætter og skriver rød glinte, så kommer der vist også red kite frem. Men det er jo ikke det helt sande, det er bare det man kalder det. Det er nok også det man vil kalde det mange steder. Men det er ikke det helt præcise. Altså ja, det kan man vel godt lidt sige, men dens videnskabelige navn er Milvus, og den danske navn er rød glinte, og resten af verden kalder den for den røde drage, red kite. Så det er kun det danske navn, som der hedder den røde glinte. En lille uddybning. Nå, nu så den der, det er fint. Nå. Vi har lige... I 4 timer, så red over deres redterritorium. I 4 timer. Sådan der. Så kører det bare overhovedet ikke. Rundt. Det er måske heller ikke helt lidt dumme. For at beskytte og Bollere til her engang, man. Ej. til alle. Yes, jeg var så bare... You? Yeah. Det er helt snakket. Og så gør det fra Mobilos. Det har vi med at gøre her. I dag nemlig. Det er lige præcis i dag. Nå, hvad har vi med at gøre? Vi har sådan der, så hold nu kæft, mand. Altså, prøv lige at se. Altså, første video er allerede endnu dårligere end den dårligste video nogensinde. Altså, jeg tror, der går ikke lang tid til de her ring. Dårlig video nogensinde. Vi har også årets dårligste video på YouTube i verdenshistorien. Og den vinder simpelthen absolut ingenting, fordi det er den dårligste video i verdenshistorien. Og redigere. Nå ja, reagere og redigere. Sådan, så kører det. Hallo? Stop lige, hvad du har lige... Nu ved jeg godt, at du lige har siddet der og set en mega spændende video. Nu skal du se en mega... Ikke lige så spændende video, en virkelig mærkelig akavet video, men til gengæld en fed fakta, for nu skal du lære noget om dybslinje, lære noget om røde glinte. Og jeg har også lavet en video, hvor jeg redigerer den video, og hvor jeg fortæller lidt mere mening om, hvorfor den blev så mærkelig. Det er min første video, det er en stor grund til det, men jeg fortæller lidt mere om det. Se den på YouTube. I dag vil jeg præsentere dig for den red kite. Eller på dansk, den røde drage. Og hvorfor kalder den for den røde drage? Jamen det er fordi, at de er kendt for at flyve ud over sådan et fantastisk landskab, vi har her.
i flere timer, som regel over deres redeterritorium, i flere timer. Rundt og rundt og rundt og rundt. For at beskytte og fortælle til alle, at de skal holde sig væk. Lige præcis sådan en oplevelse har jeg netop fået her for nyligt. Men bortset fra det, så er det altså en meget, meget almindelig rovfugl her, som vi har her i Danmark. Det er en europæisk mellemstor rovfugl, og den er kendt for sin fine, kløftede hale og sin flotte røstrøde farve. Man kan ikke rigtig kende forskel på han og hun. Jo, der er lige lidt i størrelse, og så kan man også kende lidt forskel på adfærd, når det er altså i parringssæsonen. Det fungerer sådan, at hannen imponerer hunden med at lave nogle relativt flotte lufttricks op i luften. Og udover det, så er de monogame, hvilket vil sige, at han og hun lever sammen i livet, indtil den ene dør, så finder den partner, der står tilbage, en ny mage. De bliver omkring de 15 år i naturen. Der er en mål op til nogen, der er blevet helt til 20 år. Verdensrekord er 26 år. Er der faktisk en, der engang blevet ude i naturen. Ret vildt. Den største bestand af røde glinter lever i Frankrig, Spanien og Tyskland. Og lever også ret mange i England. Men efterhånden er det også ret udbredt her i Danmark. De har altså været udryddet desværre. Men heldigvis er bestanden meget høj i dag. Men derfor står den stadig på rødlisten, og den skal stadig bevares. Men hvis man gerne vil finde det her fantastiske, flotte vidunder, så skal man altså herud ved markerne kigge højt oppe. Lige nu er der så ikke nogen. Det er som regel heller ikke så tidligt om morgenen, at de befinder sig. Noget, der også er lidt sjovt med en rødglinde, det er, at den bygger ikke bare én, men faktisk hele 3 reder. De gør den altså af flere grunde. Rendedyr, der holder parasitter, bakterier osv. væk, og det kan der altså nemt komme i en rede, så derfor er det godt at have en backup-rede. Samtidig også, når de så kommer tilbage efter vinter, det er som regel en trækfugl, som de godt sagtens kan overvintre her i Danmark. Det er ikke unormalt. Så som regel er de jo kun 2, der lever sammen hele livet, som sagt. Men når de overvintrer i Danmark, så kan de godt opholde sig op til noget større flokke, hvor de samles oppe ved høje træer blandt andet. Men det er den ene grund til, at de bygger reden. Den anden grund til, det er, hvis nu der kommer nogle fugle ind, de tager reden eller ødelægger reden, så har de en backup. Og de har faktisk ikke kun én backup, de har som sagt helt 3 reder. Og så er det også for at vise deres redeterritorium til andre fugle, hvor deres redeterritorium nogenlunde går til. De er fælles om at bygge reden. Når de har parret sig, så går der omkring de der 10 dages tid, indtil at hunden så kan begynde at lægge æggene. Æglægningsperioden var omkring de der 50-60 dage, og den bruger næsten et halvt år i alt, fra ungerne er klækket, indtil at de flyver fra reden. De skal også lære at jage og så videre. Og angående med at jage, så æder de sådan set, de æder nærmest alting. De er jo også nogle af de mest perfekte overlever, vi har overhovedet her i Danmark. For det første lever de primært rigtig meget af ådser. Det gør mere de voksne. Det er ikke så tit, de får deres unger med det, fordi der er ikke så meget næring i det. Men når de så bliver voksne, så kan de så begynde at æde en masse ådsler. Men de kan fange krybdyr, de kan fange slanger, de kan fange små pattedyr og små fugle. De kan fange måger og kravfugle og endda måger, som vi kan se her, som der sådan set næsten er samme størrelse som den selv. Det sker så ikke tit, men det kan sagtens ske, at de fanger en som sølvmågen, som der faktisk er større end den selv, at de sagtens skal fange den. Men uanset hvad, er det fantastisk dyr. En af mine absolutte yndlings, det her vidunder. Ude i den danske natur, som regel ude ved marker og nogle leder, som de tit godt kan være med, men de kan altså også flyve tit over skove, hvor de også kan finde små fugle og eksempel snogen. Men det var simpelthen alt for den her gang. Jeg har lært noget, og det har været en utrolig akavet video. Det her det er min første naturvideo. Jeg er en kæmpe naturnørd, jeg ved faktisk utrolig meget om det. Stop lige godt, nu ved jeg godt, at du lige har siddet der og set en mega spændende video. Nu skal du se en mega, ikke lige så spændende video, en virkelig mærkelig akavet video, men til gengæld en fed fakta, for nu skal du lære noget om dyrkelslinje, lære noget om røde glinte. Og jeg har også lavet en video, hvor jeg redigerer den video, og hvor jeg fortæller om lidt mere mening om, hvorfor den blev så mærkelig. Det er min første video, det er en stor grund til det, men jeg fortæller lidt mere om det. Se den på YouTube.